Det står ikke. Er det sikkert at være derinde? Ja, det er spørgsmålet. Han står bare et andet sted. Hvordan kommer Og vi ser nu hest nummer 1 efterfulgt af hest nummer 2. hest nummer 1 efterfulgt af hest? De tænker, hvad? Det hestene får at løbe på nu, det er 120 hektar uden hegn. Hvor der er et hegn omkring selvfølgelig. Men inden, vi har fjernet alle hegn inden i hegningen. Alle de hegn, vi alle sammen er så vant til, der har holdt køerne på den højre side eller på venstre side. De bliver nu fjernet, eller de er fjernet, tror jeg næsten alle sammen. Det kan godt være, der mangler en hegnspæl et eller andet sted, så skal I endelig sige til. Men nu får de lov til at løbe frit, og de får lov til at leve af landskabet, og det kan de godt. Exmoor, som de hedder, er sindssygt robuste heste, som går ude hele året, overalt hvor de findes. De vil gerne være robuste. Og nu er det måske nogen af jer vil spørge, når I nu siger vilde, er de så vilde? Kan vi gå hen og få dem? Det må I aldrig gøre, fordi så bliver de tamme. Det er en måde at gøre heste tamme på, er jo at fodre dem. Nej, de her heste, de har en naturlig skyhed. Oscar, der sidder derovre og tager billeder over på Mark, han ville gerne lige prøve at gå og tage mål på et GPS-halsbånd til kapylerne, så vi kan følge dem rundt i landskabet til forskningen. Og hestens reaktion var, det gider vi ikke. Oscars reaktion, fordi han ikke kender så meget til hest, ja, det skal I. Og hestens reaktion var så, kick-ass. Så Oscar har sådan et som jeg skal sige, tallerkens stort blåt aftryk på lårene i dag. Nu bliver det skidt. Jeg tror ikke, de er vilde. Ja. Det er flot. Men det er mange. Jeg kan godt lide det der. Så er de lige hen for at blive klappet. Det er ligesom i Braveheart, det her. Det lader ikke til at være vilde. Og hvis jeg endelig her til sidst skal sige lige en sidste ting, inden jeg tager mikrofonen af, så er det selvfølgelig, at vi har jo alt i alt 25 dyr gående på arealerne nu. Det er langt færre, end vi har haft, men det er fordi, de skal altså kunne leve om vinteren også, uden tilskudsfodring. Det er hele pointen med at lave vild natur. Det har man ikke fodret dyrene om vinteren. Så der går altså også en 12 køer ude på arealerne. Og der er bare én regel fra nu af, det er, at I skal ikke gå tæt på. Simpelthen fordi, at så bliver dyrene enten vendt til, at man fodrer dem eller et eller andet, eller også så kan de føle sig presset, og så kan de give tæsk. Så man skal se dyrene på den afstand, man vil se alle mulige andre dyr på. Det er vild natur, og vi er umanerligt spændte på, hvad der kommer til at ske herude i forhold til plantedyr. Det vil der blive forsket rigtig meget i de kommende år. Så er der vist ikke mere at sige end, er der mere Bo? Ja, selvfølgelig. Vi kommer til, det sidste Bo han siger, det er, det Bo han prøver at forklare mig, som jeg så skal forklare videre. Det er, at selvfølgelig kommer vi til at fortælle rigtig meget om det her, både i aviser og altså medierne, og så selvfølgelig på museets hjemmesider på Facebook. Så følg endelig med, så vil I få og stille endelig spørgsmål også, hvis I har noget. Fordi det er jo for åndssvagt, hvis I brænder ind nogle spørgsmål, og vi så ikke kommer stille. Nu er der lige om lidt fest. I kan også bare stå og kigge. Det kunne jeg godt gøre. I kan også stå her en times tid og gå på de heste der. Men ellers så er der tam-tam nede i studenterhusene, og lige om lidt så går den første tur ud i felten, så man kan høre noget mere om projektet. Der er fuldkommen fri adgang på alle arealer. Og det vil sige, at der er jo ingen, altså, der er stadig stier, men der er ingen hegn. Så I må gå, hvor I vil. Det er det. Det må I finde ud af. Spørgsmålet er, om de gør noget. Det er jo spørgsmål om, de vil ikke angribe. De er sky, ikke også? Men det er klart, at gør man noget, man skal opføre sig som om det her er vilde dyr. Det er altså vigtigt at huske, ikke også? Det er, at man skal holde afstand. Og det er vilde græsæder, det er jo ikke vilde rovdyr, det er også lige understreget. Det er jo ikke en rovhest, vel? Så på den måde, altså skal man bare i den natur, man skal opføre sig som om det her er natur.
Det sidste så åbenbart, hvis der er nogle praktikaliteter, det er 12 hopper. Vi har fået leveret fra det centrale Tyskland. I forskellige alder, fra 1 til 7 år. Og det kan I godt regne ud. De føder næppe vi om den fødsel. Så når der skal flere til, så får vi en hængst ind fra en af de store eksportbesætninger, enten i England eller i Tyskland. Det er et vesteuropæisk vildhesterace, som ligner det, der fandtes i England for 1000 år siden. Det er fantastisk, det der. Ja, det er skide sjovt. Det er fantastisk. Hurra! Og til dem, der måske allerede nu fryser så meget, så vil jeg lige sige tak, fordi altså, det var da fantastisk at se så mange. Dem, der påstår, at natur ikke er en vindersag, de lige gå hjem og læse på lektien.